Bum, bum, bum. Nå, men den her protonpack, den er bestilt ned fra Halloween Costumes EU. Tror den er blevet sendt fra USA via Belgien, så vidt I kan se. Og det er jo fint nok. Warranten i forhold til den, flere af os har til vores hjemmebyggede protonpacks. Det er plastiklort. Knappen, der sidder hernede, er heller ikke, det er jo kontakten til at tænde og slukke den med, er heller ikke verdens bedste kvalitet. Og så da jeg åbnede pakken, kunne jeg se, at der var noget, der var knækket her. Det er jo så lidt dårlig stil, men det kan man jo selv fikse, men det skal de jo have at vide. Så nu skal vi prøve at tænde den. Og der burde være lys og lyd i. Lyset kan I nok ikke se, men ja. Og så kan man lige sådan noget, og så kan man tænde for noget lys på den her. Som I kan se, så giver den. Så bare være lidt forsigtig med den her kontakt hernede. Men ellers så er det sgu meget fedt. Ekstremt god lyd. Det har min protonpack, ikke? Og så står den bare der. Jeg kan vide, hvor lang tid den står og kører. Men lyset her, det står og kører rundt her. Jeg kan ikke se, om der er noget lys nede i den her, hernede i bunden. Den kunne man jo bygge noget røg ind i, hvis det skulle være. Men alt i alt, en fin protonpack. Og det bliver sjovt at se, hvor stor den er i forhold til den, jeg har bygget. Dem, jeg har bygget, de skulle være nogenlunde screen accurate i størrelsen. Jeg tror, at den her er lidt mindre. Men det gør jo ikke så meget. Så alt i alt, fint. Alice-packen bagpå. Det er jo ikke en ægte Alice-pack. Men aluminium virker meget god. Det dårlige ved den her er, at den ikke kan stå selv. Man kan ikke have den stående. Det kan man med dem, vi selv har bygget. Hvor den støtter på Alice-packen. Og så skal man lige have styr på de her snøre, at de ikke glider, fordi der skal ikke meget til, før de glider. Det vil være synd, hvis man tabte den. Det er den sgu for dyr til. Så, men alt i alt, overall, fint stykke legetøj til cosplay. Og alt for fed lyd. Nå, nu er vi lige gået indenfor. Ja. Fint lys. Og så kan man også skrue op og ned for lyden. Her, der kan man skrue op og ned for lyden. Ikke nogen grund til. Og så kan man få, at der er rødt lys på. Og man kan tænde noget hvidt lys på den. Men det er jo meget fedt. Og de røde farver er jo super fede. I virkeligheden det er ikke så godt på kameraet her.